Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA. Velkommen til episode 5 af min Path to Road to Glory serie. Langt om længe blev det altså tid til noget af det her igen. Så yes, det har faktisk været over en uge, tror jeg det er nu, siden jeg sidst oplevede noget af det her. Så det blev fedt at komme i gang igen selvfølgelig. Desværre sidste gang fik jeg faktisk kun en upgrade i alle tre kampe, så det var selvfølgelig ikke så godt. Og vi fik også et rødt kort til Savas, det er derfor vi bare har vores gamle spiller Sosa inde her på midtbanen. Så ja. Det er sådan holdt sig ud lige nu, og vi er selvfølgelig ikke mange omkringer fra at få et guldhold. Så ja, jeg tænker, lad os bare komme i gang. Yes, her ser vi så vores modstanders hold. Det er faktisk, i forhold til sidste episode, så heldigvis den her gang, måske kan vi sige, møder vi faktisk et hold, der overhovedet ikke har noget kemi. Sådan, overhovedet ikke. Well, super. Vi starter godt ud, jo. Starter rigtig godt ud. Hvad er det, vi her? Ui, det er godt dribblet. Kommer hele uden der? Ja, tak. Ind i banen. Hvad er det, vi her? Ja, tak. Skyd for satan. Dammit, kom igen. Martinho blev ude på kanten her. Det er godt dribblet ind i banen der. Kommer uden der, selvfølgelig. Yes. Dribblet ind i banen og skyd. Come on! Hvem er det, der scorer? Var det Passo? Er det Passo, eller er det selvmål? Det skal jeg lige se. Er det Passo, eller er det selvmål? Det er Passo. Klasse. What? What? Oh my fucking god. Okay, jeg skulle lige så sige. Godt frispark i første gang, men faktisk rigtig, rigtig godt sparket det der, men... What, men... Oh my god. Okay. Hold kæft, mand. Patrick Dybden. Kom on, Patrick. Fortsæt. Fortsæt, Patrick. What the f... What the hell? Come on. Okay. What? What the f... Hvad laver mit hold? Ja, bare lad være den sådan forkert. Det er sådan 5 gange i 3. Og lad være med at takle den bold der også. Ja, selvfølgelig. Ja, bare lad ham løbe. Bare lad ham løbe hele vejen igennem, uden at lade mig skifte spiller. Ja, okay. Okay. Jeg ved ikke, hvad der sker. Undskyld, jeg ved ikke, hvad der sker. Come on, Martinho. Kan vi nå et sidste mål? Jeg finder bare Pato, jeg er ligeglad. Oh my. Oh my. Oh my. Vi tabte lige til det der hold 4-1. Yes, således jeg holdt den ude nu. Altså, vi fik selvfølgelig lov til at opgradere en spiller med Pato, og der valgte vi altså at tage en ny målmand her. Det trængte der virkelig meget til, lad os bare sige det sådan. Fabian har købt det her fra Fenerbahce, ser fantastisk ud, så yes. Og så kommer jeg også i tak om selvfølgelig, at den, fordi at vi fuckede op med Valdivia der jo, så betyder det faktisk, at vi rent faktisk har en ekstra opgradering, fordi vi opgraderede den samme spiller 2 gange. Det vil sige, at ja, altså, jeg kunne sådan set bare bruge en opgradering frit, som jeg har lyst til. Så der valgte jeg så at opgradere vores højrebak her til selveste Douglas fra Barcelona. Så yes, lad os se, hvordan det kommer til at gå i næste kamp. Yes, jeg ser jo så endnu en gang et hold, vi møder med dårlig kemi. Sidste gang sagde jeg, at det var selvfølgelig fint at møde et med dårlig kemi, men se hvordan det gik. Oh, come on, come on. Valdivia. Fortsætter. Ja tak. Come on, Valdivia. Ja tak. Sådan skal det gøres. It is. Savas is back. Oh. Ej. Oi. Jo. For satan. Pato. Come on, Pato. Ja tak, man. To it to us. Fuck. Kom så, målmand. Du har den.
What the f... Oh my f... For... What the fuck, man? Fuck sake, man. Væk. Jamen. Oh my fucking god. Jeg er tabt. Jeg er faktisk tabt for. Oj. Ja tak. Pato, come on, please. Pato, du er en fucking skat. Du er en skat. Kom så, kom nu. Tag nu fucking bold. Tag nu bold, vi skal vinde den der kamp. For fuck's sake. Det var det. Vi spillede lige 4-5 mod det her hold. Yes. Jamen, så får vi to opgraderinger, så... Jeg ved ikke engang, om jeg skal sige, lad os håbe, at holdet bliver bedre, fordi at, det har jeg svært at se, hvordan det overhovedet kunne gøre. Men ja, super. Super opgraderinger. Yay. Godt, så således ser holdet altså ud nu. Vi prøver faktisk, ja, som I kan se, en helt ny formation den her omgang her. Fordi, at, altså, der må være en grund til, at jeg ikke spiller så godt. Når jeg møder nemme hold, som jeg hele tiden har gjort, med et bedre hold, altså så forstår jeg ikke, hvordan det kan lade sig gøre. Derfor tænker jeg, nu prøver vi sgu sådan en 4-2-3-1-2 formation, som virkede meget godt for mig med mit første squadbillerhold. Og så må vi se, hvordan det går. Altså, vi kan se, at vi har opgraderet to spillere her. Altså, det er først vores venstreback her, Fabio, som I alle sammen kender fra hans tid i United. Ser faktisk fantastisk ud, også 4-stænder svag fået 3-stænder skills. Fantastisk! Og så har jeg så også opgraderet vores ene defensive midt her, Nilton. 81 fysik og 74 forsvar, hvilket faktisk er fantastisk, så yes. Let's go. Yes. Så kommer vi altså ind i sidste kamp i episoden her, og... det skal ikke undre mig, at vi vinder den her kamp sådan... 5-0 eller sådan noget, selvom vi møder et bedre hold, end vi har mødt de andre kampe, men ja, sådan... Så hænger det jo sammen, men yes. Let's go. Well, oh shit! Godt taget mig, mand. Oi, Douglas. Oi, du tager bare hele turen, Douglas. Tag hele turen. Skyd for station. What? Er det en fucking joke? Er det da en joke? Oi, Valdivia. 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 Pato. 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 Stadig. Pato stadig. How the fuck, Pato? Oi. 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 Skyd, Martinho. Ja tak, man. 1-0 til os. Helt ikke engang, man er der. Oi, Chico. Så har vi der. Pato. Videre til Valdivia. Trivel ind i banen. Come on. Ja tak, ja tak. Fortsæt. Fortsæt for satan. Skyd for helvede. Ja tak. 2-0 til os. Oh. What? What? What the... What the fuck? Fuck. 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 What the holy shit? Holy shit, der var lag. Der var lag. Der var oh my. Oh my fucking god. Come on, Martinho. Come on. Come on. For fuck's sake. Come on. What the fuck? Fuck me, my man. Fuck yeah. Martinho tager hele turen. Bare for at lægge den til pause, så du kan få et fucking... Fuck yeah, man. Fuck. Jeg er fucking ligeglad med, at jeg sværer så fucking meget. Undskyld, jeg er fucking ked af, men fuck, hvor er det godt. Hold nu bare, please. Sådan der, sådan der, sådan der. Væk med den der, så. Sådan der, Fabio. Der er noget løb på, Pato. Ja tak. Ja tak. Ja tak, mand. Amen. Hold nu kæft.
Whoop, whoop. Sådan ser hold altså ud efter slutningen af episode 5. Vi kan altså se guld her, men her har vi købt på defensiv midtbane, og vi er altså kun 4 opgraderinger fra at få et fuldt rare sølvhold, så det er jo fuldstændig fantastisk. Og ja, lad os sådan set bare håbe, at vores forhåbentlig gode takter fortsætter, lad os bare sige det sådan i hvert fald, i næste episode, fordi at yes, der er faktisk ikke mere at komme til den episode her. Vi har altså spillet vores 3 kampe. Taber en kamp, spiller en kamp, udgjort og vinder en kamp. Det er selvfølgelig okay. Pau fortsat altså scorer 3 mål, det er acceptabelt, men selvfølgelig, vi forventer stadig være ham. Men lad os nu lige se, når vi rent faktisk får nogle ordentlige spillere rundt omkring ham også. Men yes. Det var sådan set det for denne episode, så yes. Så er der rigtig at sige en anden og sige en, at tusind tak for at I alle sammen. Husk at like videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.